Daniel Høgh, det var din debut i Champions League gruppespil, og præstationsmæssigt kunne det ikke have været meget bedre, tænker jeg, men det kan du selv sætte lidt ord på. Det kunne jo godt, og så har vi fået 3 point jo. Men det var super tilfredsstillende at få spillet, først og fremmest, og få noget med. Det var et stort mål for os. Og så måden vi gør det på, holdt præcision hele vejen igennem. En taktisk ændring også, som bare frugte, synes jeg også var fedt. Så i alt selvfølgelig dejligt, men også sådan lidt, du ved, der lå 3 point at lure faktisk. Men alt i alt er selvfølgelig tilfredsstillende. Og det bliver jo en krig langt hen ad vejen, sådan overalt på banen, der bliver spillet med masser af fysik. Er det også en kamp, der ligger fint til dig? Du spiller jo nede i forsvaret med nogle nye relationer også. Hvordan oplevede du den del af kampen? Jamen fint, altså det er jo nogle gode spillere, og så gør det altid nemmere at falde ind som ny og sådan noget. Så det er klart, at duelspil er selvfølgelig en af de ting, som jeg godt kan være med på. Men jeg havde også godt set, at vi kunne have haft nogle længere sekvenser med bolden i gang imellem. For det bliver selvfølgelig meget forsvarssekvenser. Men jeg synes, det er fedt altså, også at se, at de blev mere og mere frustrerede, og de ikke kunne få det til at fungere. Så vi fik også ødelagt deres spil, og det var fedt. Og så gå herfra med et point og få Midtjylland på tavlen. En taktisk ændring, det har du været lidt inde på. Der manglede også en 3-4 stamspillere i forhold til det normale setup. Og alligevel point, klubbens første point i Champions League, så der er skrevet historie på den front. Hvad giver det dig og holdkammeraterne? Hvad kan I tage med herfra? Ja, altså først og fremmest point selvfølgelig, som jeg sagde, for Midtjylland som klub på tavlen. Det har været en vigtig målsætning, så det var super dejligt at få det på tavlen. Så super, super godt, og så er det selvfølgelig dejligt, at når der er nogen, der er ude, nogle vigtige spillere, at truppen, bredden, så viser sit værd. Det er jo derfor, at blandt andet det som mig er kommet til, det er jo for at kunne supplere op, når der var brug for det. Det var der i dag, og så er det med at være der, og det var vi.